Arbejder man i laboratorier med præcisionskrævende opgaver, f.eks. afpipetteringer eller mikroskopering, foregår arbejdet tit i fastlåste arbejdsstillinger foran kroppen i længere tid ad gangen. Det belaster overkroppen og kan give gener. Her vises en øvelse, som udstrækker den store brystmuskel. Brug gerne denne øvelse som en aflastende pause midt i det stillesiddende arbejde. Gå hen til eksempelvis en væg eller et stinkskab, hvor der er plads til at stå op. Placer højre hånd i hovedhøjde og stil dig med siden til stinkskabet, så højre arm peger skråt bagud. Sæt højre fod et lille skridt foran venstre fod og rank ryggen. Drej kroppen mod venstre, så du mærker, at det strækker omkring højre bryst. Hold strækket i ca. 20 sekunder. Gentag øvelsen med venstre arm. For at undgå at få ondt i skuldrene, nakken og armene, er der mange andre forhold, der også gør sig gældende. Lav en ergonomisk gennemgang af arbejdspladsen og se både på indretning, arbejdsstillinger og hvordan arbejdsopgaverne er fordelt over dagen. Måske er der forhold, der kan forbedres. Få eventuelt en ergonomisk rådgiver ud og få gode råd.